3 minutters pusterum. Begynd med bevidst at indtage en rank og værdig stilling, enten siddende eller stående. Luk øjnene, hvis det er muligt. Og ret opmærksomheden mod din indre oplevelse. Anerkend den og spørg, hvad er min indre oplevelse lige nu? Hvilke tanker går gennem hovedet? Prøv om du kan anerkende tanker som mentale konstruktioner. Hvilke følelser er der? Vær åben for enhver fornemmelse af ubehag eller ubehagelige følelser. Og anerkend det uden at ville få det til at være anderledes end det er. Hvilke kropsfornemmelser mærker du lige nu? Gennemgå hurtigt kroppen og registrer enhver fornemmelse af spændinger eller blokeringer. Heller ikke her skal du på nogen måde prøve at ændre det du mærker. Flyt nu opmærksomheden og ret den som en projektør mod de fysiske fornemmelser af åndedrættet. Stil ind på de fysiske fornemmelser af åndedrættet i maven, der hæver sig, når luften strømmer ind, og sænker sig, når luften strømmer ud. Følg åndedrættet hele vejen ind og hele vejen ud. Brug hvert åndedrag som et anker, der bringer dig i kontakt med nuet. Og hvis tankerne vandrer, så led venligt opmærksomheden tilbage til åndedrættet. Udvid nu opmærksomhedsfeltet, så du ud over fornemmelsen af åndedrættet også mærker kroppen som helhed. Kroppens stilling, ansigtsudtryk, som om hele kroppen trækker vejret. Og hvis du registrerer ubehag eller spændinger, må du gerne rette opmærksomheden mod det område, hvor det føles mest intenst. Og forestil dig, at du trækker vejret ind i og rundt om fornemmelsen. Vær åben for den, i stedet for at prøve at ændre den. Og når fornemmelsen ikke længere flytter din opmærksomhed, så vend tilbage til at sidde og være opmærksom på hele kroppen fra øjeblik til øjeblik.